Jeg vil ikke overbevise dig om fordelene ved det her produkt. Jeg vil ikke overbevise dig om fordelene ved det her produkt. Han forsøgte at overbevise mig med sin generøsitet. Han forsøgte at overbevise mig med sin generøsitet. Manden var hverken venlig eller generøs. Manden var hverken venlig eller generøs. Jeg var hverken spændt eller nysgerrig. Jeg var hverken spændt eller nysgerrig. Vi er spændt på den kommende begivenhed. Vi er spændt på den kommende begivenhed. Et vulkanudbrud er en sjælden begivenhed. Et vulkanudbrud er en sjælden begivenhed. Udbruddet af endnu en epidemi i Haiti var forventet. Udbruddet af endnu en epidemi i Haiti var forventet. Vi forventer et usædvanligt fænomen på himlen. Vi forventer et usædvanligt fænomen på himlen. Solformørkelsen er et forbløffende fænomen. Solformørkelsen er et forbløffende fænomen. Jeg var forbløffet over hende. Jeg var forbløffet over hende.